Sidder du og mangler billige og sikre FIFA-coin, så tjek billigfifacoin.dk ud og brug rabatkoden FIFAQUAK og få 5% rabat. Lige nu er der en giveaway i gang med Team of the Season Storage, der vil være link nede i beskrivelsen. Se den pakke der. Se den pakke. 100k pakken. Den skal da åbnes. Så lad os da. Ej, vi beholder den her på. Den tror vi kan hjælpe. Den må give held. Kom så. Kom så. Hvad gør vi? Vi laver nosepack. Skipper. Okay. Hvad er det? LOL. Det var så den gode pakke. Yeah. Tak fordi du så med. Og ja, så må vi jo satse på, at der kommer flere 100.000 pakker, som jeg kan åbne i de andre Team of the Season. Så ja, vi ses.